I dag skal vi lave en drejet fastmaske. Det bruger jeg her på Kajas engel ved bunden. Jeg kommer til at vise det i bomuldsgarn, fordi det er en smule større og nemmere for jer at se. Starter som en almindelig fastmaske ved at køre ind i masken og hive garnet igennem. Herfra så drejer du nålen, og så hiver du garnet igennem som en almindelig fastmaske. Men hele den her er lige blevet drejet lidt. Og det gør du hele vejen rundt, ind, drej og hiv tråden igennem. Så du laver ind som en fastmaske, hiver igennem og drejer. Det må være mod uret og hiver igennem. Så får du den her kant, der ligesom gør en fin afslutning. Skal man nu, ligesom på englen, fortsætte, den her den afslutter det ligesom, så hækler du det i forreste maskeled, ind rigtig ligesom en fastmaske, drejer rundt og hiver igennem. Ind i forreste maskeled, drejer rundt og igennem. Så har du altså masken, det bagerste maskeled her. Så når du har været hele vejen rundt, så vil du kunne gå ind og arbejde videre og komme op af i kjolen ved at bruge det bagerste maskeled i næste omgang. Når du skal tage ud i en drejet fastmaske, så fungerer det som normalvis, når du skal tage ud på en fastmaske. Du laver 2 i den samme, det vil sige, nu har jeg lige lavet en her, og så går jeg ind igen i den samme maske og laver en til drejet fastmaske. Og så fortsætter jeg, med at lade dreje fastmasker til omgangen er slut. Som I kan se, så er det altså ikke altid helt nemt at få nålen igennem, når den er drejet, fordi det bliver lige snoet lidt. Så det gør ikke noget, man sådan lige har lidt ekstra til at dreje rundt i, så det ikke bliver så stramt at hive nålen igennem på den anden side her. Og så er det sidste gang her, vi lige skal tage ud for at få de masker, der skal være rundt om her. Ind i den samme, drej rundt og hive igennem. Sådan, den har fået en afslutning hele vejen rundt, ligesom kanten hernede. Så er det, at vi kan gå ind og arbejde i de bagerste maskeled for at fortsætte arbejdet. Det er lidt tricky. Den der. Ja. Og så kan du fortsætte i fastmasker i bagerste maskeled. Og den vil lige lave sådan en kant, men det er okay. Du sørger bare for, at kanten den er på bagsiden af din engel.